Jeg har i dag besøg af Birte K. Linder Nielsen fra Jyllinge. Birte har tidligere arbejdet som overlærer, men er nu forfatter og foredragsholder. Birte har igennem årene skrevet en del bøger, og jeg nævner lige Flink. Småbørnsbevægelse, mor- og barngymnastik. Det var i 1979, og i år 2000 skrev hun Lærke hjælper bedstefar. Og i 2004, Når verden vælter. Og i 2014 skrev Birte, sådan kan det også gå. Og den allersidste nye er Roseneventyren og glæden ved at bage kager. Det, der er karakteristisk ved netop Birtes forfatterskab, er, at det tager udgangspunkt i hendes egen situation. Og jeg kunne få en snak om dit forfatterskab og dit liv, fordi det er jo sådan, at vi skal høre, hvordan du har kæmpet dig op til det, du kunne, til det, du kan i dag. For du blev nemlig som 37-årig ramt af en hjerneblødning. Jeg vil gerne sige velkommen til dig. Det er jeg mig til, og vi skal snakke om dit forløb. Man kan sige det på den måde, at dit liv, det ændrer sig jo på et splitsekund. En bestemt dag, netop den 17. april 1989, der var du lærer, og i frikvarteret fik du en hjerneblødning, og det resulterede i, at du faktisk glemte. Det fik jeg. I højre stemme. Jeg vil godt lige spørge dig, det er måske et underligt spørgsmål, hvis du nu skulle sætte ord på situationen omkring den dag, kan du det? Ja, det kan man jo godt, men jeg var helt i gang med en 10. klasse, og det er altid den, jeg har haft, og det var ved klokken var 11.30, kan jeg huske, og jeg sad og havde været tre elever i klassen, og så var det sådan ligesom blevet lidt underligt, synes jeg, og så sagde jeg, nej, jeg vil hellere lægge mig på gulvet, og så var det lige pludselig, der var væk for mig selv, ikke? Jeg kunne ikke overhovedet bruge højre side. Og jeg kunne ikke bruge udtrykket sproget overhovedet. Og så begyndte det. Og så skulle jeg så videre i systemet. Jeg var dengang lærer ude på en skole, Engskolen i Herlev. Og så blev man, jeg kørt videre til hospitalet i Ros, eller hvad hedder det, i Holte. Så ja, det var bare, at de var kommet i gang. Men jeg har også tænkt på, nu i dag så taler man jo meget om hjerneblødning, blodprop og så videre. Havde du nogen forvarsel? Nej, det er ikke noget. Og det prøvede de jo lægerne også at finde ud af det bagefter. Men nej, jeg har aldrig fået noget før. Det var, hvad med din familie? Det var også det samme. Der var heller ikke noget der. Så nej, det er jeg nok. Jeg ved ikke hvorfor. Men nu var så ulykken sket. Hvordan var situationen så i starten? Jeg tænkte på behandling og hospital. Jamen, det er jo klart nok, at da jeg var 37 år, så fik jeg en god måde, de kørte videre, ikke? Fordi så kom jeg op på Rundbæk, ikke? Og så kom jeg videre der. Og jeg var også, og så kom jeg videre i Center for Hjerneskade inde på Amager, hvor jeg var et halvt år. Og så kom jeg ud her, faktisk i Roskilde. Der boede vi inde i byen i København. Og så, altså, det var i 1991, der boede vi så i vores Jyllinge, hvor vi bor i dag, men der min mand bor, er ikke mere, han er død, ikke? Men jeg tænker på, nu var du jo, du skulle faktisk starte fra A. Ja. Hvordan var den optræning så? Det synes jeg egentlig var godt. Det synes jeg altså, fordi det er at hele tiden. Fordi så vi så kom her i Jyllinge, ikke? Så skulle jeg op her, det er jo som det også har i dag, ikke? Det er med Center for Roskilde. Og det er jo det, der ligger nu over for Rå Torv. Der er en kæmpe bygning der, ikke? Der har de laver de netop sådan med det. Og derfor så er jeg også medlem af Handicap netop med det. Med Center for Roskilde, ikke? Men jeg tænker på, når jeg siger behandling, så i det øjeblik, du kom ind på hospitalet, for i dag har man jo ret avanceret behandling. Jo. Hvad behandling fik du? Europa, jeg synes egentlig, at der kom jeg jo ud på Bisseberg, ikke? Og der var jeg sådan knap og nap næsten 3 måneder, før jeg så det var taget der, hvor jeg kom videre op på Hornbæk, ikke? Men jeg synes, jeg synes egentlig, at de var gode nok. Det gjorde de. Jamen det betvivler jeg ikke, men jeg tænker på, var der nogen medicinsk behandling? Nej, der var ikke noget der, vel? Men altså, jeg fik nogle piller lige i starten, ikke? Og det får jeg stadigvæk, men det er meget, meget små piller, jeg får. Det er altså
10 milligram eller sådan noget. Så det er meget lidt. Handler det om, skal vi sige, genoptræning, fysisk genoptræning? Er det det, du har... I starten så var det selvfølgelig fysisk, ikke? Og så efter det, så synes jeg nok noget i starten, jeg græd ret meget. Fordi jeg synes, altså, når jeg ikke kunne udtrykke det, altså det var meget forfærdeligt, ikke? Og så var det også første gang, at min mand han skulle væk, altså han skulle lave et arbejde, han var sidst nede på Vikingsitmuseet. Og så skulle han et eller andet sted, jeg kan ikke huske, hvad det var. Og så blev jeg bange for, fordi tænk hvis nu det skete igen, ikke? Ja. Ja, og der blev jeg da lidt bange, ikke? Har den skræk så fortsat fuldt dig? Nej, det er det ikke mere. Jeg er ikke bange for det. Nej. Hvor lang tid gik der fra, du havde fået hjerneblødning til, at du kunne sådan begynde at... Jamen, altså, det tror jeg faktisk, det var 5 år, får jeg sådan lidt. Ja. Så var jeg også kommet med fra hjernestagen der, ikke? Og jamen, så spurgte de selv, om det var faktisk også dem selv, der spurgte, om jeg ikke godt ville komme ind og ud og holde foredrag, ikke? Men det ville jeg da godt, så. Ja. Altså, så. Og derfor havde jeg jo så også lavet det, men det har du jo også med der, med småbarnsbevægelse, ikke? Det har jeg lavet, ikke? Og det er en smadret god, og man kan gå på biblioteket stadigvæk. Ja. Hvordan? Altså, så har du jo efterfølgende begyndte du jo at skrive. Ja. Hvordan kom du i gang med det? Men det var det, der var vigtigt også. Det var også min mand og, sådan, og nogle af de mine venner. Ikke? De sagde, jamen du kan da også, du kan jo prøve det. Og jeg synes at faktisk, jamen er det stadigvæk, for eksempel, at jeg skal have en eller anden sætning. Så kan der være et eller andet ord, jeg måske bruger at bruge et andet ord eller sådan noget. Ikke? Og jeg synes faktisk, at det var en god måde, at man gik i gang med det. Det er helt sikkert. Ja. Men du kunne jo ikke skrive, vel? Hvad havde du af hjælpemidler? Her med venstre side, ikke? Det har jeg gjort. Ja. Ja. Altså, så der var ikke andet mere at kigge i gang. Ja. Men jeg har så også læst, at i 92, der havde du så valgt at begynde at gå på BUC. På BUC, jamen det var jeg simpelthen fordi, at der har vejer, og dengang der fik man hele år vejer der, ikke? Men nu, der er der måske 2 måneder, de så er der. Men de er fantastisk dygtige, og nu kan jeg jo sige det, fordi jeg er selv med styrelsen. Så og jeg synes, de laver nogle gode ting for de folk, der kommer ind og får for eksempel en nærpassé, ikke? Men det er jo vældig godt, de gør. Altså på VUC? Ja, ja. Ja. At de kan hjælpe folk der også? Ja, også det, ja. Ikke? Der kan det gøre noget, ikke? Men nu vil jeg lige se VUC, der skal jeg jo så sige, det var ikke der. Der var jeg sådan faktisk i 90'erne, der var jeg der, ikke? Men så, det var lige fordi så ved siden af det, så har jeg jo så været med i Specialcenter Roskilde, ikke? Ja. Hvor jeg så er med. Hvad kan de hjælpe med? Jo, men det er jo hele, som jeg hele tiden siger, det er jo hele hjernen, der får fra. Der er mange forskellige, ikke? Ja. Så... Det er jo andre ting, som er vigtige, at det er dem, ikke? Så valgte du jo altså at begynde at skrive. Hvis vi skal tale lidt om dem, så sagde jeg jo indledningsvis, at de relaterer faktisk til din sygdom. Hvordan kom du i gang med det? Altså nu den altså, første? Den første der, ja. Der er jeg ikke kommet ud, sådan at jeg har fået, jeg vil sige, at det var først i 1971, at lave den bog, ikke? Og der rejser jeg også rundt i hele Danmark, og folk foredrager og laver alt det der, ikke? Inden du blev syg? Ja, ja, det gjorde det. Okay. Ja. Det var fint. Ja. Ja. Men som jeg også lige strejfede, så har du valgt at, skal vi sige, at bruge din sygdom i din litteratur. Ja. Ja. Hvorfor har du det? Jo, men det er noget, altså jeg er vel egentlig også selv rimelig god, sådan kreativt, når jeg laver noget, ikke? Og så er det bare, så går jeg sådan rundt om mig selv og finder, jamen det kunne man da tænke på det og sådan et eller andet. Og så har jeg både også netop det, når jeg har været både forskellige bøger, så har jeg været henne og snakket med den ene og med den anden, ikke? Altså, som måske kunne fortælle mig meget godt. Nu er det nogle andre, den sidste, der kom her, ikke? I det kan det gå, ikke? Ja.
Men den er jo så fin, fordi den har så, at der er 13 forskellige fra Danmark, der fortæller noget om det at få en hjernebølgenærende blodprop. Ja. Og det synes jeg faktisk er fint at også få det. Ikke? Selvfølgelig fortæller jeg noget om, hvordan jeg fik en hjernebølgenærende og så videre, så videre. Men der fortæller jeg noget af de ting. Og der er faktisk også... Jo, men hvis vi nu altså netop i den her, hvor du ligesom ja. Fortæller om hele det der forløb. Hvad altså... Du siger, at du har 13 forskellige... Ja, ja. Forskellige, der fortæller lidt ja. Om det. Ikke? Ja. Ja. Og det er jo så forskellige, ikke? Der var for eksempel min søster, ikke? Og hun har altså også skrevet det selvfølgelig ud efter det af hjerneblødning, men det, hun har altså selvfølgelig også fået, som hun siger, skriver, genoptræning, og det hun gør selvfølgelig livet på at komme videre. Hun skriver nemlig også til mig, at man fighter, ikke? Og det føler jeg selv også, at jeg er der. Men der er mange forskellige, der er med der, ikke? Ja. Og til sidst, der er der nemlig to, der er overlæge. Det er til sidst, og det fortæller lidt om apopleksi og blodprop. Ja. Hvad sagde du? Det er apopleksi og apopleksi. Ja. Det er jo noget nyt, der er kommet. Jamen, nu nævner du dygtigt ord flink. Kan du ikke lige sige, hjerneblødning er en ting, apopleksi en anden ting? Ja. Hvad er forskellen? Ja, for eksempel, man får jo enten apopleksi, det siger man nu. Det er det første. Det er øverst oppe. Ikke? Og så nedenunder det... Så siger man, at det er hjerneblødning eller blodprop. Det er det. Det er sådan, at der er 85%, der kommer fra hjerneblødningen. Blodprop, og så får man 15%, det er med hjerneblødningen. Og så kan man så sige, at nogle af dem, der er så 3.000, der også får afasi ud af det. Ikke? Ja. Sådan er det. Ja. Er det tal stigende? Det ved jeg egentlig ikke rigtigt. Altså, det ved jeg ikke. Nej. Men jeg synes, der er mange gode ting i den, fordi det, du også lægger vægt på, det er, hvordan man kan komme videre. Ja. Og hvad vil du sige om det? Hvad er det vigtigste for, hvis man bliver ramt af det der, for at man kan prøve at komme videre? Man skal prøve at komme videre, og ikke bare sidde derhjemme. Men jeg synes, der er mange, der kan måske, det kan godt være, at de føler, at de skal sidde derhjemme. Og der er mange, der gerne vil have det, og det er jo sådan, at de også ved nu, at det er meget vigtigt, at de går i gang med genoptræning med det samme. Det skal de altså. Men jeg synes her i Roskilde Kommune, der synes jeg, at de kører det virkelig godt. Det er på sygehuset, og så kommer det over til Holbæk. Og så efter meget kort år, eller en del af dem, så kommer de så videre med genoptræningen. Ja. Men med hensyn til genoptræning, hvad har du så fået af hjælp? Altså til, hvad skal man sige, skrive og sådan noget? Om der synes jeg, det var virkelig hårdt. Det er jo noget, jeg synes, ligesom mig selv skulle gøre. Ja. Ikke? Altså. Og det var faktisk også, og det synes jeg var så fantastisk. Der var vi jo i en anden kommune, ikke? Grundtøg Kommune. Ikke? Men der fik jeg faktisk i 93, der fik jeg en blodprop, eller nej, brugte jeg. Jamen, en computer. Den kom jeg i gang med. Og det var vældig godt. Og det fik jeg fra kommunen. Det fik jeg ikke de næste gange, vel? Fordi det synes jeg ikke, jeg skulle tage noget fra dem. Men dem tog jeg selv. Men du er jo også blevet støttet hen ad vejen, når du nu har ville skrive en bog. Du har ligesom fået en idé, og så har du haft nogen til at, kan vi sige, det har nok været, altså med de der bøger. Det er mig, der er ligesom at stå over det, og gå i gang med dig. Denne her, når verden vælter. Ja. Den er jo for børn, der er fra 13 år til 20. Der er med når du siger til børn, altså det du gør, det er, at du vil gerne prøve at give nogen tips til, hvordan man skal forholde sig, hvis man omgås personer, der har fået det handicap. Ja, og det synes jeg netop, man får helt klart der, fordi det er jo deres mor og far, ikke, der er med. Ikke? Ja. Og der var i starten, der var der ikke så mange, vel, men
til sidst, det var jeg også fortalte dig, ikke? Altså, det var det, at vi havde været for mange fonde, ikke? Jeg fik jo 150.000 eller sådan noget, fordi det var meget vigtigt, ikke? Og den kom også igen. Ja. Så jeg synes, at den er vældig. Men det er mig, der kommer med ideen, og mig, der laver det til. Ikke? Ja. Ikke? Så, ja. Men det er jo et arbejde at få det ned og få det redigeret. Ja, det er det. Ja. Men nu kan man sige, at den der bog, ikke? Ja. Der er ikke så mange billeder, vel? Nej. Det er der jo ikke. Som der er i den nye bog, nej, ikke? Ja. Der er jo, det må jeg nok sige. Det er hårdt arbejde. Ja. Men jeg vil godt, at vi skal lige vende den der med Lærke hjælper bedstefar. Ja. Den har du godt nok ikke med, men nej, du har den her. Ja. Men hvad var ideen med den? Jamen, der var jeg kommet meget ind på hjernesalen der, ikke? Og så en dag, så hun hed Grete Inger Hansen, der hun var direktør. Der, og der var der en dag, så kom jeg og sagde til hende, ved du hvad, kunne man ikke gøre noget med det her? Hun var også tidligere lærer engang. Men hun synes, og så sagde jeg, det fortalte jeg, hvordan jeg synes. Og ja, selvfølgelig er det også noget med, at det skulle foregå, ligesom det var i min egen have eller sådan noget. Ikke? Ja. Og der fortæller jeg så, at Lærke hjælper bedstefar. Og da folk var helt vilde, da den var færdig, ikke? Men så gik jeg så til, så var der nogen, der sagde, skal du ikke lære nummer to? Og det tror jeg altså ikke. Ej, det ville jeg aldrig prøve, hvis jeg skulle lave den nye. Fordi det ville jeg aldrig. Men den blev så populær, så den er blevet oversat til norsk. Ja, det er meget glad for. Hvordan kom det i stand? Ja, det var igen hende der var der inde på hjernesagen, som hjalp mig med, at jeg fik fat der og far og sådan noget, ikke? Men den har jeg selvfølgelig også, ja. Det var jeg glad for. Ja. Det synes jeg. Men det sidste nye, det er jo den her roseeventyret. Ja. Og glæden ved at bage en kage. Man kan sige, det er måske noget helt andet. Men hvorfor har du slået dig på netop det? Ej, men det er fordi, for jeg har faktisk hjemme i haven, der har jeg 35 roser. Og det er en meget lille have. Og det er altså for alle sammen, det er nogen, der startede vi kom til at bo der i 91 var det. Og så var der en, jeg kender, hun sagde, nu kommer jeg med nogle roser. Nå, det var fint. Og så kom jeg med de der roser, hvis de satte. Og det var så den, der har med afasi, eller også nej, der tænkte på, at det var dem, der har historiske roser. Men efterhånden, så er det nogle roser også fra England, ikke? Men jeg synes det, og så var der en gang her for det er sådan 3-4-5 år dage siden, og så synes jeg, vi kunne måske prøve at komme det hjem hos mig, og jeg kunne fortælle lidt om mine roser og sådan lidt. Og så lidt pludselig, så fik jeg den ligesom kun, det var oppe i hjernen, der fik det. Så skrev jeg det til aviserne, og det var fint nok, og der kom 35, og det var simpelthen helt vildt, for de kunne ikke være der. Men det var altså for 3 år siden, og så var der også for 2 år, 1,5 år siden, så var det biblioteket også, jeg havde foredrag derovre. Og så bagefter var det lige nemt at se haven, ikke? Og jeg har haft det også her for 1 år siden. Ikke? Men den har du, altså det der med at bage kager, ja. Hvad ligger der i det? Jamen det gør det, altså hvis jeg lige må sige det første, ikke? Fordi det første er det ligesom, det er jo det, at vi får et mulighed at gøre det. Det er lavet, den er lavet sådan, at den kan laves for børn, der er 9-13 år. Det kan gøre det. Men de kan faktisk også godt, de vil synes være med forældre og bedsteforældre, ikke? Og så er der mange forskellige ting, de gør, fortæller det. Og så er det også, og det har jeg også der med i forskellige lande. De starter der i Kina, og så hele vejen i Europa, og så den nordiske ting. Ikke? Men det er så med, hvordan man laver dem. Og den, der kan man nemlig se, forstår du, at alle de der roser, de har forskellige rosenvand. Det er det, man laver. Noget, bare man skal bruge en så lidt. Du kan altså gå med og lave det en gang, ikke? Ja, det er noget, man selv kan lave. Ja, alle sammen, ikke? Altså, du kan jo se dem. Og det er jo så
Ja, det var så hende der, sådan kan du se den, ikke? Ja. Ja. Og det er, der er en lille, lidt, en, altså, på det med Rosenvald, ikke? Og det er alle steder. Ja, og jeg har alle de rosenvand, der er lavet, det har jeg selv lavet hjemme i min egen have. Og har jeg så også været, men har jeg selvfølgelig også været inde ude i køkkenet. Nu er der jo også nogle opskrifter i bogen. Hvordan er de kommet? Jo, men det ved jeg ikke rigtigt. Jeg synes bare, at det er den måde, de kunne være en god til. Og så var det faktisk også, så har jeg jo prøvet, jeg har været oppe i... ude i Slås, hvor er det jo? Slås, nej, nu kan jeg ikke engang sige Svåreslev. Ja. Der var det jo så, at der var en 4. klasse der, ude på Lønmålsskolen, og det var vældig godt. Så kunne jeg ligesom se, om der var nogle ting, om det ville fungere. Og det seneste var, altså der var, jeg skulle kun bruge et billede, sådan er det. Ja, sådan er det. Hvordan reagerer børnene på det? De var utrolig meget og fantastisk søde med at have det med at gøre det. Og der var det ligesom om at følge igen, lidt igen. Nå, men det er jeg selv lærer, ikke? Så, ja. Og de var også meget søde. Min der var klasselærer, hun er Jette Mørsker, og hun var også meget, meget fin og lavede med nogle ting. Så jeg synes faktisk, at der var også en anden dreng, han hedder Rasmus. Han var jo også i Roskildevisen den dag. Og han er jo også været sød. Nu skal jeg lige se der. Han er også der, ikke? Vældig sød, ikke? Altså. Og så er det jo så også det, der er til sidst, der er lavet sådan en rosenquiz. Og hvad er så det for noget? Ja. Det kan man også sige, fordi det er jo simpelthen bare det, at man skal have nogen, som henvender sig på det, man har gjort i starten her, ikke? Fordi det skal jeg lige huske at sige, at der er roser hver ekstra der, og det er alle sammen fra min egen have. For eksempel, der er sådan en, jeg synes er faktisk meget sjov. Og man kan for eksempel tage den, der hedder, det var den der om, jeg vil lige tage den der, det vil jeg bare ikke, nu skal jeg bare, det var den der, hvad hedder rosen? Thomas More, digteren om Last Road of Summer. Altså, og så får tre forslag, ikke? Ja. Og det er så også, for i starten, der er jeg så lavet noget med det, med det deres digte, hvor man fortæller jer noget om det. Ja. Og så har jeg også der, der er også nogle andre ting, der er også nogle, som de kan synge, ikke? Også nogle ting. Ja. Og en anden ting, som synes jeg har været fantastisk godt i den, det er H.C. Andersen. Der er en, og jeg havde ikke hørt den før. Og jeg synes egentlig, at den er meget dyb. Den handler selvfølgelig om det, at den har en dronning, og hun er ved at dø. Det er sådan, kan man sige, der sker der, ikke? Og det er også fint nok, men der er så mange ting, hvor det hele tiden er rosen. Ja. Ikke? Ja, men så det er sådan lige lidt om det. Ikke? Det korte og lange, det er en, der kan købes, og det er en, man kan arbejde efter. Og ja, det er en ting, man selv kan hygge sig med. Og dem kan man også køre på alle. Ja, det. Men jeg vil godt lige lidt tilbage, fordi at, det der med, at du så kom ud og holdt foredrag og kurser og sådan noget, hvordan fik du egentlig startet det? Fordi når du var i den situation og ikke kunne tale, kan du sige lidt kort altså, om det? Altså, jeg begyndte selvfølgelig også de første 5 år, ikke? Altså... Så skulle jeg altså lige have lidt om det, ja. Og prøve det virkelig. Jamen altså, jeg ved ikke, så var der jo også en gang, som jeg har jo lavet selv en hjemmeside, ikke? Det fik jeg i 2007, ikke? Men inden da, der havde jeg haft meget med hjernesagen at gøre, ikke? Ja, hvad har hjernesagen betydet for dig? Nå, men det har betydet meget, ikke? Altså, jeg har kunnet ligesom komme videre, ikke? Og det har været virkelig godt. Og i dengang, jeg var meget med, også derfra af resinen, ikke? Også kunne man selvfølgelig også få alle, hvad man sådan gode idéer har jeg lavet, også her i foramtet, også. Men jeg synes egentlig, at man skal ikke være med at bruge det igen og igen. Altså, jeg synes måske nok, nu har man prøvet det, så prøver man nogle nye ting, ikke? Det er det.
Hvis du nu skal se tilbage på den her situation, hvordan vil du så beskrive fra den dag, hvor du blev syg, og så til det, du er nået til i dag? Hvordan vil du beskrive? Jeg skriver en bog til. Og beskrive det? Nå, okay, beskrive. Jamen, det er jo helt klart, at det er jo fantastisk for, at det var nul, ikke? Og så kom jeg op. Altså, men altså, jeg vil sige, der er måske der er stadigvæk nogle ord eller gøre, så må jeg bare prøve, og så nogle gange så prøver jeg ligesom at få det ind på en anden måde, ikke? Så nogle gange, så hvis jeg sådan nogle ting, der skal være ordentligt, som socialt gør, så tager jeg altid sådan skruet ned og sådan på det, sådan så jeg ligesom fungerer, ikke? Hvor synes du har fået den største hjælp til at komme videre? Jeg vil ikke sige, at det er én person, der har hjulpet mig. Jeg synes, de har alle sammen hjulpet mig. De har familien, venner og kolleger. Det er, og alle de folk, jeg egentlig arbejder med. Og derfor synes jeg faktisk også, det var, synes jeg, var herligt i efteråret. Der havde jeg så også netop, fik jeg lov til at gå op vores laden på præstegården, hvor jeg så havde et arrangement der, ikke? Og det var sprakfuldt at få nogle børn, der kom og sang, ikke? Det var også, synes jeg, dejligt, ikke? Og hvordan reagerer børnene så over for dig? De synes jeg er meget søde. Altså, de prøver, og så spørger de på en god måde, ikke? Jeg har også været nogle, og det fik jeg også at vide der på den der klasse, jeg havde det for et år siden. Altså, de var slet ikke sådan noget. Og nogen kommer og spørger, skal vi tage din taske, eller sådan noget, ikke? Og det var helt klart. Men jeg vil nok sige, man skal også passe på, at man sådan sætter sig ned. Man skal hele tiden komme frem, og således, så man kan hjælpe andre folk at få det, og prøve selv at komme videre, ikke? Ja, for det vil jeg da også sige, at det har da også krævet enormt meget af dig. Det har da ikke hele tiden været rosenrødt. Der har også været selvfølgelig andre situationer. Altså, og jeg synes da også, det var frygteligt her, at jeg mistede min mand for 3 år siden, eller for 5 år siden, ikke? Det synes jeg var hårdt, ikke? Men så, som jeg selv synes, så var det ligesom om, at jeg kom mere med sproget. Det var ligesom om, at jeg skulle prøve det. Der var nogle ting, ikke? Så sådan skal man jo. Ja, men jeg vil gerne sige dig tak, fordi du vil ligesom delagtiggøre os i dit arbejde, og at vi fik lov at høre historien om, hvad det har krævet dig at nå dertil, hvor du er i dag. Ja. Så jeg vil kun sige, prøv at lytte til, hvad Birte siger af gode råd, og være med til at prøve at modvirke at få en død krop eller en hjernedød. Så vi er til at tak for nu, og på gensyn.